så andre forhåbentlig kunne komme ind og få en god oplevelse. Det er nok den mest private have, man kommer og se, da det aldrig har været meningen, den skulle åbne. Hele vejen rundt i haven, der er der omkring 200 forskellige planter, som jeg klipper i forskellige størrelser eller former. Der er plads til 146, der kan sidde nede ved et bord og nyde sin mad. Der er mange specielle ting her i haven. Nu er der omkring 150 rhododendron, der har placeret med en fantastisk blomstring. Og så er der 600-700 roser, der er kommet godt fra start. Som sagt, så er der klokken 12:30, hvor vi har vores madpakke. Og hvor kunne vi udlevere den hen, og så er det et sted. Så har det meget korte kødfiber. Og de korte kødfiber, de er ensbetydende med, at der er flere udskæringer på en bisonokse, der er til at stege myre, end der er på en almindelig ko. Det var i store træk, hvad jeg plejer at fortælle om tyrene. De havner næsten alle sammen, enten i køledisken eller på tallerkenen. Ja.